Den her historie handler om Bob og Garman. Og Garman, han er sådan en Det lille er- lort. det er sådan ham en der- lille hvidhåret lort. Det er den der lille hvidhåret lort. Og Ja. Bob, det er ham der med cyklen, ham der er den sure idiot. Og den historien den handler om, at Bob han har mistet sin nøgle til sin cykel. Det er derfor, han går og trækker sin cykel. Og så er det, at det er Garman, der har stjålet den. Og det ved han ikke selv, fordi han har ikke set, der er nogen, der har givet ham den, uden han vidste det. Og så er det så, at han selvfølgelig går rundt og leder efter dem sammen med sin ven, fordi hans ven vil gerne have nøglen igen, selvfølgelig. Men så er det, at han bliver sur. Så er det, at hans ven bliver sur, fordi han ser, at Garman han har nøglen rundt om halsen. Og så slår han ham lige i facet. Så nu er han bliver- sådan helt forskrækket. Ja, så bliver Garman helt forskrækket. Det er derfor, han ser sådan der ud. Og så, Garman, han løber rundt og græder. Typisk Garman. Ja, og så sker det sgu. Drengene, de bliver venner igen. Fordi Garman giver Bob noget slik.